I det kreative hus i Åbenrå er der 20 lejere, og som den første i vort forsøg på at synliggøre mangfoldigheden i den kreativitet, der foregår i huset, præsenterer vi Vibeke Erlang Christensen. Jamen altså helt oprindeligt så er jeg uddannet diakon og socialpædagog i Aarhus, og har arbejdet med hjemløse og unge mennesker med massive problemer. Og så har jeg taget en ny uddannelse til pottemager. Jeg er uddannet i Sønderborg. På det sidste hold, der blev uddannet pottemager i Sønderborg, den er, uddannelsen er desværre lukket nu. Altså pottemager er en håndværksmæssig uddannelse, som snedker eller tømmer. Ja. Okay. Altså i dag skal du til Tyskland eller England. Der er ikke nogen pottemager uddannelse. Det er desværre ikke. Nej, og pudsigt. Ja. Men man kan stadigvæk gå i lære. Hvor længe har du været i dit kreative hus? Jamen, det har jeg været i 8 år faktisk. Ja. Så det er lang tid, jeg har været herinde. Ja, og hvor kom du så fra, da du kom hertil? Jamen, jeg har arbejdet på et lille værksted her i Aarhus, sådan et lille privat værksted, hvor jeg har arbejdet sammen med en dame, som har lavet kemik i mange år. Vi har arbejdet sammen i hendes kælder i nogle år, og så er så blevet lejer herinde for 8 år siden. Var det så også der blev holdt kurser og solgt jeres produkter fra? Nej, altså det med kurser, det er noget, jeg har udviklet, mens jeg har været her. Så jeg har været... Jeg startede med egentlig at lave mine egne produkter, som man kan se her rundt omkring på mine hylder. Og så efterhånden så er der flere og flere, der spurgte efter at komme på nogle kemikkurser. Så det har jeg så sagt ja til og fundet ud af, at jeg rigtig godt kan lide at lave kurser i kemik. Godt lide at lære fra mig. Synes, det er sjovt. Så det har udviklet sig. Så i dag laver jeg rigtig meget kurser, både for børn og voksne, og også for institutioner og skoler og sådan noget. Ja. Ja. Hvordan fandt du vej til det kreative hus? Jamen altså, sådan noget, det er jo altid tilfældigt, at man lige snakker med nogen, som nævner, hvad med det? Var det ikke lige noget for dig? Så var jeg hen og kiggede et par gange. I starten der tænkte jeg, jamen altså, en pottemager kan jo ikke være i et hus på første sal. Men så fandt jeg ud af, at der alligevel var nogle muligheder her. Der var et lille køkken, jeg kunne bruge til at stå og glasere og sådan nogle ting. Så jeg fik det sådan passet til, at det godt kunne lade sig gøre. Du blev selvstændig, kan man sige. Ja. Okay. Det var det måske også før. Nej, det var jeg ikke. Nej. Altså, mit kemikforløb har udviklet sig med, at jeg havde små børn, og i starten ikke arbejdede så meget. Og det er jo også sådan, man skal jo altid blive kendt for at kunne sætte sine ting, og at der er nogen, der melder sig til kurser og sådan nogle ting. Så det er sådan gået stille og roligt mere og mere, efter som børnene også er blevet større. Ja. Ja. Og så er du sådan faktisk flyttet det hele uden for privaten. Altså, du har ikke værksted derhjemme også? Jeg har ikke værksted derhjemme. Nej. Du tager simpelthen på arbejde her? Ja, jeg har det her, og så rykker jeg ud herfra. Jeg samarbejder med Nygadehuset blandt andet, og den tyske skole her i Aarhus, hvor jeg laver nogle kurser. Og med oplysningsforbundet er du også i samarbejde med dem? Altså AUF. Ja, det tænker jeg nok. Så laver jeg, altså som sagt, også ude på skoler og sådan noget, så jeg kan godt rykke ud af huset. Der er også andre, hvad kan man sige, håndens arbejder her i det kreative hus. Er der en eller anden form for samarbejde i gang med jer? Altså, vi samarbejder rigtig meget. Ja. Det gør vi på alle mulige forskellige måder. Det kan være omkring regnskaber, det kan være omkring kurser og ja. Det er mere de praktiske, altså I deler erfaringer og vi deler erfaringer, og jeg samarbejder også med en del folk, som har været i huset tidligere, som så har rykket ud. Blandt andet Åben Rå Kunsthandel har solgt nogle af mine ting. Aftaler med Carstens T-handel har også været lavet i starten fra en, som har været i huset tidligere. Og som så var dernede at arbejde, så på den måde har jeg mange kontakter udad til. Ja. Er der noget sådan et spændende sådan i idébanken lige for øjeblikket? Kan du løfte for et eller andet, som du... Ja, men altså lige nu, jeg arbejder lidt på at få lavet en aftale med noget, der hedder Aktivitetshuset i Flensborg, som er ind under det danske mindretal, hvor man så kan have nogle kursister fra Flensborg, der tager til området for at være med på nogle kurser, hvor der bliver talt dansk. Så det er noget, vi arbejder på nu her. Jamen det står jo også i, hvad kan man sige, i husets formålsparagraf, det grænseoverskridende samarbejde. Ja, okay. Så det er du sådan ligesom, hvad kan man sige, primus motor i? Som... Det har jeg i hvert fald gjort af flere omgange. Ja. Jeg har også lavet produkter til Schifffartsmuseum i Flensborg, hvor jeg har gendrejet nogle gamle produkter til deres permanente udstilling dernede. Du har også en del kursusaktiviteter her i det kreative hus, har jeg lært mig at høre. Jeg laver noget, der hedder keramikaften, hvor man melder sig til for en enkelt aften for at prøve af, om det nu er noget, det der med at have fingrene i lært. Ja.
Er det sådan noget, som man som almindelig menneske bare kan have som kønsforhold? Mener du det? Det kan man sagtens. Der er altid både begynder at øve med på de der kurser. Man behøver ikke have en drejeskive og en stor ovn og sådan noget. Hvordan det foregår man det så? Altså der kommer sådan en 8-10 personer på sådan en kursus, og så laver man et bestemt produkt. Det kunne for eksempel være, næste gang skal vi lave noget, man kalder for pipi-røvfløjter. Det kunne også være nogle krukker med låg, som vi skal lave her senere i marts måned. Og så har vi så er der altid mulighed for at dreje på drejeskive. Og alternativt så har jeg her under corona udviklet sådan nogle lærpakker, hvor man kan komme og hente noget lær, og så får man adgang til nogle videoer, og så kan man sidde derhjemme og lave nogle ting. Der er også folk, der har lånt en drejeskive med hjem, og så kan sidde derhjemme og dreje, eller hvis man er et par veninder, man kan holde sådan en hygge weekend med det. Ja, det så der er mange forskellige muligheder. Men tak fordi du også er åben og stillet op til, du er den første vi i rækken af eksempler på kreative ildsjæle. Og jeg vil også sige, altså det der med at være i et hus, hvor der er så mange andre folk, der laver forskellige ting, altså noget helt andet end det man selv laver, det giver jo et rigtig godt samarbejde og en alsidighed i hverdagen, som er rigtig dejlig at have. Godt. Tak skal du have, Vibeke. Velkommen, og selv tak. Ja.